Hej, jeg hedder Berit, og jeg er jordmor på Gravid.dk. Jeg så en video her til morgen, som jeg rigtig gerne vil gengive for dig, for jeg synes, det var en rigtig god illustration af, hvad er det, der sker med livmoren og med livmormunden og livmorhalsen, når det er, at barnet skal fødes. Hvad er det, der sker, når der er veer? Til at vise det, så har jeg en grøn ballon her. Inde i ballonen har jeg puttet en bordtennisbold. Man kan sige, at den grønne ballon skal ligesom illustrere din livmor, og bordtennisbolden skal illustrere barnets hoved. Jeg starter lige med at puste ballonen en lille smule op. Så kan I måske få en fornemmelse af, at der drønede en bordtennisbold rundt inde i ballonen her. Jeg skal lige have den til at ligge nede i tuten af ballonen. Man kan sige, at det er jo fuldstændig det samme. Dit barns hoved ligger også dybt nede i din livmor og rører ved livmormunden, når det er, du får veer. Veernes arbejde, det er jo simpelthen, livmoren er en stor muskel, så det er en muskelsammentrækning, fuldstændig ligesom hvis du spænder i musklen i låret. Når du har plukkeveer, så kan man sige, så sidder muskelarbejdet ude på siden af livmoren, og hvis du kigger på det vi i det her tilfælde i hvert fald kalder livmorhalsen her, så sker der ikke noget, når jeg trykker herude. Og det er det, der sker, når du har en plukkeve. Derimod veerne, når du har en rigtig ve, en fødselsve, så vil alle arbejde sidde oppe i toppen af livmoren. Så kan du se ned på livmorhalsen, at når jeg trykker for oven, så forkortes livmorhalsen ligesom. Og man kan sige, at det er det, der sker, når du går i fødsel. Det er det, der sker i de første mange timer af din fødsel. Det er, at livmorhalsen, den arbejder sig væk. Barnets hoved trænger ned igennem. Alle de celler, du har, de muskelceller, der sad nede i livmorhalsen her, de er ligesom vandret op på toppen, hvor arbejdet foregår, og hvor barnet ligesom presses ned via muskelsammentrækninger. Hvis jeg ligesom holder ballonen op her, så vil I nu kunne se, at livmorhalsen den er væk, og livmormunden er begyndt at åbne sig. Og det, I kan se, er den hvide bordtennisbold, jeg har puttet i. Det er det, der man også vil kunne se eller mærke i hvert fald af jeres barns hoved. Det er det, vi mærker efter, vi jordmøder, når vi mærker indvendigt. Det er ret meget det, der sker i enden af ballonen her, i nogle andre størrelsesforhold. Så jeg kan lige se, om vi kan få presset den lidt længere ud her. Begynder I at kunne se sådan, at barnets hoved kan faktisk godt komme forbi ballonkanten nu, eller livmorkanten. Og det betyder, at man er fuldstændig åben, som man skal, altså de 10 cm, som man skal. Det kan godt være lidt hårdt her til sidst. Og man kan sige lige om et enkelt tryk eller to, så vil barnet komme igennem. Der er selvfølgelig, nu illustrerer de her kun livmoren, så selvfølgelig vil der være noget skede og noget bækken, og sådan barnets hoved skal arbejde sig igennem i det her tilfælde. Men lige om lidt, så vil den pop. Der var den. Så har du simpelthen født. Det synes jeg er en rigtig god måde visuelt at få et syn på, hvad er det, der sker med den der livmor, når du har veer. Jeg håber, du kunne bruge det til noget.